Da de eksisterede for nylig, der havde jeg været ude at rejse og kommer hjem, står på et toilet i Kastrup Lufthavn og vasker mine hænder. Og det skal så lige siges, at det var et pigetoilet. Ja, fordi jeg er ligeglad, om det er dreng eller pigetoilet. Så vigtigt kan det ikke være, så stor forskel er der heller ikke på os. Jeg prøver at nedbryde det der. Et toilet er et fucking toilet. Og det ved, jeg ved, at drengene er med mig, men der er mange piger, der er sådan... Nej, fordi I tisser på brættet inde hos os. Ja, det er rigtigt nok. Men det gør vi også inde hos os. Det har ikke noget med jer at gøre. Der er ingen sammensværgelse. Okay. En pige kan jo altid gå ind på et drengetoilet, hvis der er optaget inde hos jer. Så springer I rask væk tre drenge over, der står i kø med krydsede ben og vand ud af øjnene, ikke? Hej, jeg har brystet. Jeg smuler lige foran, drenge. Okay, det er ondt. Jeg så en pige på toilettet. Det var frækt. Hvis jeg går ind på et pigetoilet, så bliver jeg omringet, når jeg kommer ud igen, ikke? Hallo, Mr. Jekyll, hvor tager du skin? Stop, hvad så? Ja. Hvad laver du? Du ligner ikke en pige. Jeg ser ligesom ingen bryster på dig. Nej, tak, og så i lige måde. Må jeg ikke godt komme ud nu? Min far fra Anne-Marie Helga endnu en gang vil kalde mig for nazist, men også indrømme, at jeg en enkelt gang har taget et handicap-toilet. Det var ikke for at træde på nogen. Jeg tjekkede selvfølgelig, at der ikke var nogen kørestol i nærheden. Så kommer man ud af, fedt, god plads, sejt. Kommer ud igen, og så står der en eller anden kappeklædt selvfed hævner, ikke? Der lige skal holde øje med, om jeg nu også kan gå eller ej. Ho, ho, det må ikke gå, hva? Hvad vil du gøre, hvis der kommer rigtig handicap, skal bruge toilettet, og du sidder ind, hva? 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 Nå, undskyld, spasser, der er ledig nogen. Slap af. Nå, jamen, tilbage til historien fra Kastrup Lufthavn. Jeg står som sagt ude på det her pigetoilet og vasker mine hænder. Da jeg pludselig hører en kvindelig svensk røst til højre for mig, som siger... Ursäkta! Jeg tror, ni er gået fel! Den skal jeg lige have igen. Dit bud er, at jeg er gået forkert. Okay, stod der Uppsala Lufthavn på skiltet derude? Stod der velkommen til Jotunheim, din lille rynkede, rumpenisseagtige, snusknaskende, violinspillende, traskodansende, langrensløbende, harpikslikørdrikkende, træhesteksporterende, ABBA-elskende, skærgårdsbadende, kødbolle-jonglerende og basa-hvedeknækbrødsknasende super-sokke-gjøltrol and fucking Alfons Åberg wannabe. Nå hænder, hænder, hænder! Kast op, pis af. Du har ulefjer på ryggen, det er meget mærkeligt.